Hej, og velkommen til den her video. Har du lyst til at spare nogle penge, så er det en helt rigtig video, du klikker den på. I den her video, som er en del af en hel masse andre, så har vi sat fokus på, hvordan man sparer penge. Og i den her video, der er det Naturama i Svendborg, som vi har sat fokus på. Der blev lidt fynsk. Naturama Svendborg, det er et museum, som formidler natur og de dyr, der er rundt omkring i hele verden. Og hvis du skal derind, så koster det 175 kroner for entréen, og det er for voksne. Børn, det er helt gratis at komme ind. Kunne man så tænke sig at købe et årskort, for man synes, det er rigtig fedt, så er der faktisk nogle penge at spare. Det er sådan, at Naturama i Svendborg har et samarbejde med Fjord Bælte Kan Minde. Så køber man sådan et årskort, så får man gratis entré til Fjord Bælte i Kan Minde. Dog så viser sig, at man kan ikke købe årskort for børn, så derfor så skal børn betale en lille entrébillet. Når man har det her årskort, så giver det en masse forskellige entréer rundt omkring, hvor man kan spare nogle penge, og det er op til 50% på forskellige steder. For eksempel Statens Naturhistoriske Museum, som ligger både i København, men der er også en lille afdeling i Aarhus. Så har man lyst til egentlig at komme derind til halv pris, så er det det, man skal gøre. Det giver også nogle rabatter til Gram Lergrav og Mors Museer, så der er nogle forskellige ting, man kan. Men det kan man alt sammen læs mere om, når man går ind på Naturamas hjemmeside. Synes du, at de her videoer de er helt vildt spændende, så laver vi gerne flere. Skriv gerne en kommentar hernede, hvis det er, at du synes, at det er noget, som du kan bruge, når du skal rundt omkring landet. Der er ingen grund til at betale for meget. Følg endelig med, fordi der kommer flere her på kanalen, hvor det er, vi sætter fokus. Og er der et sted, som du godt kunne tænke dig, og måske se, om du kunne spare nogle penge på, jamen så er det med at følge med på kanalen. Det kan du gøre ved at abonnere på kanalen, og så tryk på den lille klokke hernede, så får du de nyeste videoer. Vi håber, at I kan bruge de her videoer, og vi håber også, at du vil gerne vil subscribe kanalen, så bliver vi rigtig glade. Tak for det. Hej.